større, får vi lige dem med, mine kaniner, Isabella og Annemette, med på egen film. I må endelig huske at like alle mine film ude på min YouTube. Helt op på 1 million like, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener faktisk lige med det samme, når I får tid til det. Sådan der. Så gør vi nemlig lige sådan der. Men nu kan I jo i hvert fald få lov at se dem. Mine to søde kaniner, Isabella og Annemette. Og det spørger lidt. Bare så I ved det. Jeg tror nok, de kommer nu. Og så kan I lige få lov at se dem.